Ben hadi hayır. Ne ya? Dur. Kato bak itme lan. Okey. Okey. Vil du være en anden Okay, jeg tager den her. Instant damage. Nice. Hvad har du gjort? Hvad sker der? Det ved jeg ikke. Regeneration, det tager jeg også lige ind af. Nej. Nej. Swift, hvad fanden gør den? Det ved jeg så ikke kraftigt. Jamen, det er ikke at dø. Okay. Ja. Okay, vi er klar igen. Er du klar, Rufan? Kom så. Mis. Sådan der. Ja. To. Oh. En. Go. Okay. Jeg drikker lige her lækker. Au! Knack, yes! Okay, knack fint, knack fint, knack ham. Hvad fanden skyder ham? Ej, følge. Død! Ja! Kom nu! Knack ham! Kom nu, Rufus! Au! Skal du kramme mig? Nej! Nej! Hvad fanden? Fuck! Okay, 2 sekunder. Nej ham! Hvad laver du, Philip? Nej! Godt! Hello, fuck! Det ved jeg da ikke. Kom her, Pelle! Yes! Woo! 3-0, eller 2-0. Hej, hej, hvor kæft, hvor er vi gode.